På Charlottenlund Travbane på søndag skal årets største toårsløb afgøres. 10 rigtig gode toåringer mødes i Dansk Opdrætningsløb 2019. Gordon Dahl kommer med en stærk due i form af Flora og Fossa. Her kommer nummer 1 Fossa helt frem til nummer 2 Fox on the Run. Og det er Gordon Dahl. Han nummer 1. Fossa der vinder. Fossa prøver en sidste gang op med mål. Flora eller Fossa? Det er Flora! Samme dag skal sigter mod stjernerne finalerne afvikles, og sidste års vinder Niklas Korfitzen kommer til Lunden i førertrøjen. Der er 2 fyldte afdelinger, hvor der er mange point på højkant, som kan vende rundt på stillingen, inden vinderen skal kores. Så gå med i Lunden eller se løbende her på Fast Track.